Ja, så prøver jeg igen. Lykkens... Hvad fanden laver den? Sådan der, så kører vi sgu. Yes. Jeg har valgt politibetjent. Sjovt nok, fordi jeg rigtig gerne vil være politibetjent, når jeg kan søge ind som 21-årig. Og grundet til, at jeg gerne vil være politibetjent, er, at jeg faktisk allerede som 13-årig vidste, hvem jeg var, og hvad jeg gerne ville i fremtiden. Og jeg kan kun beskrive mig selv som en rigtig glad og hjælpsom person, der for det meste altid klarer nogle udfordringer. Og jeg har altid vidst, hvad jeg gerne vil i mit liv, og hvilke nogle veje jeg skulle gå for at opnå det, jeg gerne ville. For at få udfordret mig selv lidt. Eller nok. Så jeg ikke rigtig spilder mit liv. Efter 10. klasse vil jeg rigtig gerne tage en HF. 2-årig HF. Derfor tænker jeg gerne vil noget frivilligt arbejde inden for flygtninge og indvandrere, fordi jeg føler, at jeg gerne vil gøre en forskel. Jeg føler, at jeg gerne vil hjælpe andre, der har behov for det, og godt kan tage imod min hjælp. Derefter vil jeg gerne på under militæret, for at komme ned fra mine komfortzoner, for at simpelthen at se, om mine grænser går. Og det kan også være, at jeg synes, at militæret er enormt spændende og interessant, men lige pt. Så er det helt klart min mål at søge som 21-årig. Der er dog lidt lang tid nu, fordi jeg er kun 16 desværre. Men det er bare med at træne op og være klar på det, og tage det med et stort smil på læben, selvom de måske kommer til at afvise en første gang. Men så er det jo bare med at fortsætte og keep going og bare tro på det. Og så synes jeg også, at jobbet er utroligt spændende, fordi det er så farligt, og fordi at altså, de dage, du møder op, det er ikke den samme dag hver dag. Der er ikke, lagt et specielt skema på, hvad der skal ske, for du ved aldrig, hvad der kommer til at ske. Der kan ske noget uventet hele tiden, fra det ene øjeblik til det andet øjeblik. Og det er bare fedt, synes jeg. Altså, du kommer ud fra nogle situationer, hvor du måske lærer noget, og der kan ske sørgelige ting, ja. Men altså, det gør det sgu da hele tiden i livet, så altså, sådan er det jo bare. Ja. Og så hører man også rigtig tit om de der lidt uretfærdige politibetjente, der ikke behandler mennesker ordentligt på grund af deres hudfarve eller lignende. Altså, sådan en politibetjent vil jeg aldrig være. Jeg vil prøve at respektere folk som overhovedet muligt, og lige meget hvor de kommer fra. Og altså, jeg vil respektere folk, det vil jeg. Jeg vil være retfærdig så meget jeg kan, selvom ikke alting er lige retfærdigt, men bare prøve at håndtere situationerne ordentligt, så meget jeg kan. Lidt. Det har jeg været igennem. Nå. Lidt om politiuddannelsen. Politiets basisuddannelse var 2 år, hvor den simpelthen er opbygget med skole- og praktikophold, så man både udvikler sig fagligt, men også tester ens evner inden for arbejdet som politibetjent i praksis. Du kommer til at få en vejleder på et tidspunkt, som vil råde dig igennem det meste af det. En erfaren politibetjent, altså. Ja, og så vil du komme i noget teori allerede 8 måneder efter, for ligesom at teste, hvor godt du egentlig klarer det, hvor meget du egentlig har lært, om du kan fortsætte med det her, hvor du faktisk også bliver evalueret efter hvert semester. Der er 3 semester, skal jeg lige siges. Men du bliver evalueret efter hvert semester, og hvis du klarer nogenlunde tilfredsstillende, ja, så kan du gå videre med uddannelsen, fortsætte din uddannelse, forhåbentlig klare det. Første semester er 8 måneder på politiskolen, og andet semester det er i en politikreds, der kommer til forskellige afdelinger. Tredje semester det er også på politiskolen. Første semester der er dit arbejde frem mod at få udleveret en uniform, politi-ID og komme på gaden. Og det er simpelthen det her med, at du lærer om at håndtere konflikter, du lærer at skyde lidt og skrive en rapport og ja, magtanvendelse, som det hedder, kunne jeg se. Og hvor at du også lærer lidt politijura og noget trafikkultur og køreteknik og udrykningskørsel. Jeg glæder mig selvfølgelig helt til den skydning der. Jeg vil da gerne prøve at holde en pistol. Men det er simpelthen, hvor at mandag til fredag møder du bare på Brøndby Øster på politiskolen. Yeah.
Og så er der andet semester, hvor det er den almindelige, uforudsigelige hverdag på en politistation. Og det er simpelthen, hvor at du fra starten af faktisk, når du bliver optaget, der har du fået en praktikplads. Og det er sgu ikke det, man kan på alle andre jobs. Der skal du selv søge. Men her har de gjort det for dig. Der er du sikret en eller en praktikplads, hedder det så. Hvor at du kan sende en ønske om at komme i praktik, for eksempel hos Syd- og Sønderjyllands politi. Det ved jeg ikke om det fedeste, men det kan du, hvis der ikke er andre steder, der er plads. Men så skal du søge ind hos, som er mit, fordi jeg bor i Hillerød, Nordsjællands politi. Det kunne være en mulighed. Men der kun til at møde beredskabet, hvor at du først bliver tilknyttet en vejleder, som jeg sagde før, som en erfaren politibetjent, som også bliver din første køremærker, hvor du prøver at arbejde med skiftende tjenester i døgnberedskabet, hvor du simpelthen bruger din viden på første semester i praksis, og der er mulighed for, som de siger, servicere borgerne for at forebygge og efterforske kriminalitet. Og en stor del af tiden går du selvfølgelig til at køre med patrulje og skrive rapporter om det, du oplever, men du skal også helt klart fordybe dig i fokusområder, som efterforskning, som jeg sagde lige før. 3. semester, klar til at gå i dybden som politibetjent. Det er altså, at man lægger 1 og 2 sammen, bliver til 3, så du tager første og andet semester og bruger alt det, du har lært der i 3. semester, hvor at du simpelthen binder det hele sammen og går mere dybt med politiets opgaver, hvor du kommer til at arbejde ud for det, du har lært. Så du arbejder stadig i de her temakurser, som er cybercrime, altså kriminalitet på sociale medier, seksuel forbrydelse, mistænkelige dødsfald, brandefterforskning, patruljetjeneste, politi, kultur og samfund, politi, jura og konflikthåndtering. Og så skal du også ud i nogle patruljer igen. Så skal man også lave en, hvor du laver en case, kan man sige, og så skal du selv løse den, kan man sige. Og så vil jeg fortælle jer lidt om kravene, for der er jo de her formelle krav, og der er mange, synes jeg. Og det er jo, altså, du skal fylde 21, dansk statsborger, ikke tidligere straffet, minimumshøjde for kvinder 1,64, jeg er 1,76. Og for mænd 1,72, så skal du ikke have brugt doping til prøven, du skal have kørekort til bil, du skal sikkerhedsgodkendes, passende fremtoning, så ikke noget gangstersprog, tror jeg. De rette boligkompetencer forberedt på prøven. Personlige krav er personlige træk, personlige kompetencer, individuel samtale, og så skal du lave samarbejdsopgaver for, at de skal faktisk vide, at du kan få noget samarbejde med andre, hvilket også jeg tror er vigtigt, altså generelt, når du skal arbejde med andre. Krav til helbred og fysik, du skal være sund og rask. Altså længere er den ikke. Jeg tror ikke, du kan, du skal være sund. Jeg tror ikke, du kan komme ind, hvis du ikke er sund og rask. Du skal være robust, altså du skal ikke have nogen form for psykiske forhold overhovedet, tror jeg, så vil det kunne klare en dag eller en måned som politibetjent. Lidt om lønnen. Lønnen som politibetjent på prøve er ret dårlig i forhold til, hvad jobbet egentlig indebærer. Altså hvis du er politibetjent på prøve, får du 20.600 om måneden, og begynder lønnen som fastansat betjent af 22.400 om måneden. Og du får selvfølgelig ekstra, hvis du arbejder i natten og weekend eller om aftenen. Ligesom du gør, hvis du arbejder i Bilka, hvilket jeg gør. Ja. Og så synes jeg, at politiets løn er meget lav i forhold til, at de sætter deres liv på spil hver dag, og alle de forfærdelige ting, de kan og komme ud for. Altså, de kan blive psykisk ustabile og nærmest blive skudt, altså de kan blive dræbt på en dag, uden de sådan ved det, fordi som sagt, altså, du ved aldrig, hvad der kommer og dukker op. Og de kan ikke demonstrere for at få mere løn, da man ikke rigtig kan undvære politibetjent på noget tidspunkt, ligesom man kan med andre offentlige ansatte, der har den mulighed. Så ja, mere løn til politibetjente, altså. Den fysiske prøve for kvinder. Opvarmningsprogrammet er, hvor man bliver testet på sine koordinationsevner og kondi. Der er løb, hop og fri gymnastiske øvelser. Og så er der kropshævninger, hvor man hænger sig på bomben. Og må ikke rigtig kunne røre jorden. Så hører man hagen op over bomben, tror jeg det hedder, 6 gange. Hvor at buskmusklen er, hvor man ligger på ryggen og med benene op i 90 grader.
Så løfter man overkroppen op til benene 15 gange, og så er der hurtighedstesten, hvor man løber et 8-tal 2 gange på 30,40 meter, og slutter af med at løbe 6,70 meter helt lige på maks 17,6 sekunder. Og så er noget dukkeløft slash slæbning, hvor du simpelthen skal slæbe en dukke, der vejer 78 kilo, 13,40 meter hen ad gulvet. Og så noget bænkpres. Og så får du karakter alt for meget tid du bruger, og hvor meget i vægt man tager. Så jo mere vægt du tager, jo højere karakter får du, og jo mindre tid du bruger, jo højere karakter får du. Yes. Videregående muligheder som politibetjent. Når man er blevet politibetjent og har været det et stykke tid, så kan du godt søge videre inden for politiet. Man kan søge ind til færdselspolitiet, hundeafdelinger, landpolitiet, nærpolitiet. Og hvis du er meget faktisk politibetjent, kan du søge ind hos politiets interne uddannelse som kriminaltekniker. Det synes jeg til gengæld er virkelig fedt, for der kan du undersøge drab og volds- og kidnapningssager, altså virkelig close up på gerningsstederne. Og hvis man vil have en uddannelse som rigspolitichef, politidirektør eller politimester, så skal man være uddannet jurist. Lidt nedad, men det skal man desværre. Hvad har jeg fået ud af mit interview med min anonyme politibetjent? Jeg vil ikke sige, at jeg har ikke fået noget ud af det. Jeg har egentlig bare fået bekræftet af min holdning og meninger omkring, at politibetjent er rigtigt, fordi jeg ved godt, at det er hårdt at være politibetjent, og jeg ved også godt, at man bliver nødt til at kunne dele nogle dårlige nyheder til familier eller venner, eller hvad det nu end er, fordi sådan er jobbet, og det indebærer det bare. Og ja, der kan være kedelige dage, men der er også de dage, hvor at, som sagt, du oplever noget helt uventet, du ved aldrig, hvad du går ind til. Og så siger han jo også bare, at man møder nogle søde kollegaer, og det håber jeg selvfølgelig også, jeg gør. Jeg håber selvfølgelig også, at jeg kommer til at tage en masse chancer, og tage en masse udfordringer. Så jeg lærer noget af det, kan man sige. Ja. Han har bare givet mig ret i de meninger og holdninger, jeg har haft. Og det er bare super rart at få det afklaret, at jeg faktisk har lidt en idé om, hvad det er, jeg vil gå ind til, kan man sige. Jeg har et produkt, og det er hundetræning. Og det er, når du træner med din hund, og det er det der med, ja, øvelser med hund på bane, og kan faktisk vise jer det. Lige vise jer lidt af min hund. Det her det er så min hund. Jeg har prøvet at lave lidt træning med, som de fleste politibetjente gør, med at sørge for, at de føler sig sikre, når de gør ting og sager, og de ikke er bange for noget som helst. Og derfor bliver det med godbidder, så de bliver sådan mere trygge ved det. Så værsgo. Det var som en skøn hund, I fik set der. Men anyway, det var mit produkt. Ja, altså polititræning. Altså det kan man jo godt, hvis du søger ind som at blive inde på hundeafdelingerne. Anyway, min konklusion. Vil jeg stadig være politibetjent? Ja, det vil jeg. Jeg kan ikke sige noget dårligt med politibetjent, udover de kedelige rapporter, man kommer til at skrive, men jeg vil helt klart stadig politibetjent. Trods transporten til Brøndby Øster, det gør mig ikke noget som helst. Jeg vil gøre alt for at opnå min drøm, og for at sørge for, at jeg klarer det lige meget, jeg skal træne, og lige meget det kommer til at påvirke mig med de situationer, jeg kommer ud for. Så vil jeg det stadig, for jeg synes stadig, det er utroligt spændende og udfordrende job. Så jeg er klar på det mest uventede, og det er bare. Så bring it on, fordi jeg er helt sikkert klar til det, og jeg vil det så gerne. Altså, det vil jeg. Det vil jeg virkelig gerne. Jeg håber, jeg nytte det, og jeg ved ikke, om jeg har gjort det ordentligt, men det håber jeg virkelig, fordi at jeg har virkelig taget mig sammen den her uge, og virkelig håber på, at den er blevet så god som overhovedet muligt. Så jeg håber virkelig, det er min præsentation, og hvis jeg ser på gaden om et par år, så siger jeg lige hej, jeg skal nok lade være med at stere jer. Vi ses. Hej!